Modul 6. Kernefysik. Camilla Johansson. Jeg skal fremlægge lidt om halveringstid og henfald. Jeg har en spand her fyldt med kulstof 14 atomer, og så heroppe har jeg en tidslinje, som går over, vi kan se det er 5.000 og 10.000 og så videre år, og her lige inden 6.000 år har vi altså markeret en halveringstid. Nu skal vi se, hvis vi prøver at smide nogle af mine kulstof 14 atomer op, kan vi se, at de alle sammen henfalder på et eller andet tidspunkt og bliver til nitrogen 14. Det er på grund af, at et radioaktivt stof de består af en ustabil kerne, som der skaffer sig af med sin overflydende energi ved at udsende stråling. Og når den gør det, sker der altså en grundstofforvandling, og den skifter atomnummer. I det her tilfælde bliver det til nitrogen 14. Vi kan se heroppe, at henfaldene sker på vilkårlige tidspunkter, det vil sige, at man kan aldrig nogensinde forudse, hvornår hvert enkelt kerne henfalder. Men man har dog opstillet 2 hypoteser om hvornår. Den første lyder, i et bestemt tidsrum henfalder der i gennemsnit en vis procentdel af kernerne, eller hvert enkelt af et radioaktivt stofs kerne har en vis sandsynlighed for at henfalde inden for et bestemt tidsrum. Og det er altså her, man har opsat halveringstiden. Det vil sige, at der er en vis sandsynlighed for, at halvdelen af kernerne er henfaldt inden, lad os sige, 5.800 år for kulstof 14's tilfælde. Hvis vi prøver at nulstille igen, hvis vi kigger her, så kan vi se, at det sker på helt nye tidspunkter, tilfældige tidspunkter. Man kan også se, at i takt med, at kulstofatomerne henfalder, så kommer der flere nitrogenatomer. Vi kan også prøve at kigge på, hvis vi har uran. Nu er vi altså oppe i milliard år. Og hvis vi lægger kernerne ud her, så kan vi se, at de også alle sammen henfalder helt på samme måde og bliver til bly 206. Men igen er det helt vilkårligt, hvornår. Vi kan ikke forudsige, hvornår de henfalder. Hvis vi skal kigge lidt på henfaldshastigheden, så har jeg her igen en spand fuld af kulstof, som skal blive til nitrogen. Vi kan prøve at sætte nogle af kernerne ud her. Og så kan vi se her nede på grafen, nu gik det meget hurtigt, at de er altså eksponentielt aftagende, når de henfalder. Og vi kan se her, at det her det er vores første halveringstid, det vil sige, at der er 50% af kernerne henfaldt, og det passer meget godt med vores lille forsøg her, at det er her omkring. Så kan vi sige, at ved anden halveringstid, det vil sige lidt længere hen her, så er altså 75% af kernerne henfaldt, eller 75 til heroppe henfaldt og blevet til nitrogen, og der er så kun 25% tilbage af vores kulstof 14 kerner, og sådan fortsætter det. Der kan dog lige se, at der mangler en enkelt kerne her, vi ikke ved, hvornår henfalder. Det samme, det gælder for uran. Igen er der dog bare lidt forskel i tiden her. Vi er oppe i milliarder år. Så kan vi sige, at det sker så lidt ved siden af. Skal vi så tage målingen til en virkelig verden, så kan vi for sjov prøve at plante et træ her, der er fyldt med kulstof 14. Men når træet det så dør, så begynder kulstof 14 at aftage, og det kan man altså måle på her. Det er så efter mange år, vi kan se målene eller årene tæller op her over. Og så kan man jo faktisk måle på, hvor lang tid siden det er, at træet det døde, hvis det ellers blev liggende og gik helt i forrådnelse. Vi kan også for sjov prøve her med en vulkan, der vi lige sætter i udbrud. Den sprøjter sig ud med en masse sten, som indeholder uran. Og der lander en stor sten her med vores måler. Og så kan vi se, som den bliver koldere og koldere bliver liggende. Nu tager det lige lang tid her, men den burde komme lige om lidt oppe i hjørnet. Vi skal op på rigtig mange år her, før der begynder at ske noget. Den kom der, undskyld, det var mig, der lige skulle have trykket. Den kommer altså her, og der kan man se, at den også langsomt aftager. Det var lidt om henfald og halveringstid.